Ja, det synes jeg, der vi skal. Der er klar over, at der er en, som har ikke været særlig artig i år, men som alligevel kommer her for at fejre fødselsdag. Nemlig en rund fødselsdag. Det er Palle. Op og stå. Sådan. Okay. Skal vi ikke synge en happy birthday? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Palle. Happy birthday to you. Wow. Tak. Det var godt. Er der flere, der har fødselsdag? Knud? Og så søger vi den en gang til. Han bliver også næsten 50. Okay. Se, vi kan jo ikke have en sangaften uden en af Benny Andersens fine sange. Denne, Gå nu nat, gå nu lige hjem, er med melodi af Paul Dissing. Og da vi er lige ved at nå inde på lejen, så skal det jo være den om at gå lige hjem. Vi har jo også lige sunget om John Mogensens Nina, så vi venter med Benny Andersens Nina, der er gået i bad, til en anden god gang. Jeg har jo også tænkt på, om det er den samme Nina, som de alle sammen bruger som muse, men jeg ved det ikke. Gå nu nat og gå nu lige hjem er vel også mindst lige så elsket og populær som Nina i badet. Ellers vil den være det her efter i aften, når jeg har hørt Bjarnes fine fortolkning med Finn ved klaveret. Værsgo, Bjarne. Tak. Nat, og gå nu lige hjem, mens du stadig er ved dine fulde fem. Jeg ved godt, der på din vej lurer fristelser på dig, og du kan jo ikke sige nej. Gå nu nat, og gå nu lige hjem. Du kommer uskat frem. Kig på månen, den er halv, som en knækket æggeskal. Der er fået en ordentlig knald. Gå nu nat, og gå nu lige hjem. Hele døren af venter på dig nat og dag. Du kan få det, som du vil have. Gå nu nat og gå nu lige hjem. La la la, ba da da, ba da da. Vi har sunget, vi har grædt og vi har grint. I flere timer har vi haft det smad og fint. Det giver noget at tænke på, nu hvor timerne bliver små, og vi snart skal til at gå. Gå nu nat, og gå nu lige hjem. Da da da, da da da, da da da. Gå nu nat, men gå nu ikke bort. Vi har livet for os, selvom det er kort. Vi skal dele tykt og tyndt. Bare se at få begyndt. Vi er her ikke
kun til pynt. Kun nu nat og gå.